jeg kan huske, da jeg var lille og tegnede, så fik jeg en masse ros fra mine forældre. Det motiverede mig i hvert fald, ikke? Så det gjorde jo, at jeg sådan fandt ud af, at det er nok ikke så galt det her. Det kan jeg godt gå lidt videre med. They thought they were made for each other, only thinking of one another. Jeg hedder Christian Fleischer Rix, og jeg er animator. Jeg blev født i Næstved i Danmark, og som 1-årig der flyttede jeg med mine forældre til Grønland. Min far er dansk, og min mor er grønlandsk. Vi startede først med at bo i Sukkertoppen, Maniitsoq, hvor vi så efter et par år flyttede til Saattut ved Uummannaq. Og da jeg var cirka 6 år gammel, der flyttede vi så til Nuuk. Jeg er opvokset i Nuuk, og jeg har 2 brødre og en adoptivbror. Og de bor alle sammen i Nuuk også. Da jeg var færdig med folkeskolen, der startede jeg på GU, og efter det, der overvejede jeg at blive arkitekt. Men der var jo stadigvæk, jeg havde en speciel interesse med det at tegne, sådan noget som superhelte og Disney-figurer og sådan noget. Det synes jeg var det sjoveste. Men det var ikke rigtig noget, man vidste noget om. Det var sådan noget, tænk, hvis man kunne tegne tegnefilm, ikke? Men det lå jo alligevel rimelig fjernt. Hvor skulle man gå hen og tegne tegnefilm, når man bor i Nuuk, ikke? Men en dag så kom min mor og havde fundet en skole, The Animation Workshop i Viborg. Og der tænkte jeg, så prøver jeg da at søge ind der. Og det var sådan, det startede. Så ja. Det at være animator, det svarer til at tegne tegnefilm. Altså det handler om karakteranimation. Det handler om, at man kan tegne nogle ting, nogle figurer, nogle dyr eller mennesker, og give dem liv. Og det vil sige, at det ikke bare det at flytte dem, men også det, at man får en fornemmelse af, at de lever. Så der er en del lidt teorier, som man skal igennem for at lære, hvordan vægt det fungerer. Ikke? Er det en let figur? Er det en tung figur? Og sådan nogle ting. Og det er også vigtigt, når man tegner og animerer, at man kender det, man gerne vil tegne. Altså at man ligesom researcher på de ting, man vil tegne, og lærer at finde ud af, hvad det er, og hvordan de ser ud fra alle mulige forskellige vinkler. Og når man så har tegnet dem nok, så begynder det at blive lettere, og så kan man udtrykke sig bedre, også gennem skuespillet. Det er også en vigtig del af karakteranimation, at det ikke nok, at man kan tegne en figur, men det er også vigtigt, at figuren, den spiller skuespil. Altså ligesom en rigtig skuespiller, ikke? You save yourself, just go on and save yourself for someone else. Yes, darling, save yourself. Oh, won't you save yourself, just go on and save yourself for someone else. Oh, don't give in to that feeling. Min første opgave efter skolen, da vi var færdige i 2000, det er mange år siden,
mit første job, det var i London, hvor jeg skulle arbejde på den klassiske film, eller historie, der hedder en julehistorie, du ved, med de der spøgelser, der besøger ham, Scrooge om natten og sådan noget. Det var min første arbejde inden for animation. Jeg boede i London et års tid sammen med nogle andre fra klassen, og der arbejdede vi jo så. Så det var nok min første sådan professionelle opgave. From the start, they're sweeter ones, so hard to come across. There is more than meets the eye. Heart like yours is rare to find. Someone else En af de personer, som jeg føler mig meget inspireret af, det er en tegner, en kunstner, der hedder Ian McKay. Jeg var engang til en workshop med ham i et par dage. Han har blandt andet designet mange af figurerne til Star Wars og sådan noget, så han er en kæmpe superstjerne. Så det glædte jeg mig meget til. Det jeg fandt ud af, var, at ikke nok med, at han var sindssygt dygtig. Det var også, at han var meget, meget ydmyg og rigtig, rigtig flink og behagelig. Og det synes jeg var fedt. Ikke at jeg havde regnet med, at han var nogen skidt person eller sådan noget, men jeg synes, det var fedt at opleve, at en, som er en superstjerne inden for sit felt, han var så flink og imødekommende og hjælpsom. Så det synes jeg bare, det var enormt inspirerende at se. Ja. Feel it in your bones, need for something more. The more and more you wait, it's burning in you. Feel it in your bones, need for something more. The more and more you wait, it's burning in you. Så da jeg flyttede tilbage til Grønland efter endt uddannelse, og jeg havde arbejdet lidt forskellige steder i Europa, der havde jeg haft en tanke længe om at tegne Gassasuk, fordi jeg synes det var en super spændende historie, og det var mere konkret end nogle af de andre sagn, som har alle mulige underlige ting. De er meget spændende også og sjove, men jeg synes Gassasuk var ret oplagt til at tegne, ikke? Fordi den er så konkret og var lidt relevant for mig også fordi jeg synes det var superhelte og sådan nogle superkræfter. Det har altid fascineret mig, ikke? Så der synes jeg, at Gassasuk var noget, der interesserede mig fra starten af. Og det var egentlig en tanke, det med at lave en tegneserie over Gassasuk, havde jeg haft længe. Men jeg ville også vente med at gøre det, indtil jeg følte, at jeg var blevet god nok til at kunne tegne det, ikke? Så den begyndte jeg på i, jeg tror det var 2006, og blev så færdig med den i 2008 eller 2007. For den så udkom i 2008, ikke? Så, ja. På et tidspunkt så talte jeg med Lars, min makker, og Maria Motzfeldt, om at det kunne være sjovt at lave en julekalender.
Så vi skrev på nogle idéer og sendte derefter vores oplæg ind til Nunafonden, som havde udskrevet en konkurrence på det tidspunkt. Og det endte med, at vi vandt, hvilket vil sige, at vi havde cirka 7 måneder til at lave en julekalender i 24 afsnit. Det var, jeg tror ikke rigtig helt, vi havde forventet eller tænkt over det omfang af arbejde, det krævede. Men det var jo bare om at komme i gang, for det var sjovt, og det var noget helt nyt at prøve det. Den julekalender, der fandt vi jo på, at den skulle handle om en pige, og hun skulle gerne have en ven. Og der talte vi om, hvad så, skal vi så have 2 skuespillere, eller hvad? Og vi kom så frem til, at det kunne være sjovt at prøve lidt a la Roger Rabbit, altså at kunne kombinere realfilm og tegnefilm. Og så blev vi enige om, jamen så må vi jo tegne en figur. Og så gik jeg i gang med at designe en figur, som både var sød og sjov. Den skulle ligne et dyr, men alligevel skulle man ikke helt kunne se, hvad det var for et dyr. Det var mere sådan en fantasifigur, ikke? Og så på den måde dukkede Mickey lige pludselig frem efter mange forsøg, skal jeg hilse at sige. Jeg havde mange forskellige skitser, indtil jeg endelig fandt, at det skulle være den figur. Jeg talte også selvfølgelig sammen med min samarbejdspartner, altså Lars og Maria, og de kom med forslag til, hvordan de kunne tænke sig, at han måske så ud, og Maria kom med en masse farveforslag og sådan noget. Så på den måde, så lidt efter lidt, så fik vi ham på plads. Ja, til Arctic Winter Games, der blev jeg heldigvis spurgt. Jeg havde den fornøjelse, at jeg skulle designe og tegne maskotten til Arctic Winter Games. Og der var mange forslag til, hvilket dyr det skulle være, figuren skulle være. Der blev lavet en konkurrence, hvor børn kunne sende deres forslag ind. Der var både ræve, der var isbjørn, og der var måger, og der var også sæler. Og jeg tænkte, jamen okay, så kan jeg måske vælge en af dem, hvilket dyr det måske kunne være. Jeg tænkte, en ræv ville måske være oplagt, fordi den er hurtig og kan springe og løbe og alt sådan noget. Men valget blev alligevel på en sæl. Hvilket jeg synes, en sæl er jo super sød, men der er også visse udfordringer ved en sæl, fordi det er jo sådan en pølse. Så det at få en sæl til at være sportslig eller sporty, det synes jeg var lidt af en udfordring. Så der skulle jeg virkelig arbejde for at få Guluk til at blive den figur, som den er i dag. Men det lykkedes, og de blev heldigvis rigtig glade for den. Og, ja. Guluk startede ud med at tegne med en almindelig hue, hvor de så blev bedt om at måske putte en kasket på. Så blev det så det, og resultatet var også fint på den måde. Sådan er det, når man designer figurer. Man får en masse inputs, og man starter ud med en skitse, og så er det ligesom, at lidt efter lidt, så kommer der nogle ting på, sådan i mange forskellige versioner, indtil man så når til det endelige resultat, som så er Guluk med kasket og med t-shirt og så videre. Og ja, og med kamikker også blev det så til, ikke? Så ja. Jeg startede på skolen i Viborg, animationsskolen. Der lærte jeg jo en masse grundlæggende ting om tegning.
både animation og alt det, jeg ved i dag med at kunne konstruere og lære om anatomi, både dyr og mennesker. Alle de ting, de har hjulpet mig til at kunne bruge de ting til det, jeg er i dag. Jeg efter at arbejdet rundt omkring, der kom jeg tilbage til Nuuk, og så startede jeg firma sammen med min makker Lars, hvor vi så laver både illustrationer og animation for mit vedkommende, og Lars han tager fotos og filmer, blandt andet. Og den erfaring, jeg har opbygget med at arbejde på tegnefilm i Europa, den har gjort også, at jeg ved, hvad der skal til for at skabe en film, eller hvor meget teamwork der skal til for at få et færdigt resultat. Og det, man kan lave mange ting selv, det kan man, men der er ingen tvivl om, at det er super vigtigt, at man arbejder sammen med folk også, fordi alle har noget at bidrage med, og der er ingen tvivl om, at resultatet i sidste ende, det bliver væsentligt bedre, når det er, at man arbejder sammen i en gruppe, og man kan give hinanden konstruktiv kritik og sådan noget. Jeg har bestemt dårlige vaner. Jeg prøver at begrænse mit kaffeforbrug. Og jeg vil også sige, at jeg spilder for meget tid på Facebook. Hvis jeg har travlt, eller i tider, hvor jeg har masser at se til, så kan jeg også godt bruge tid på at meditere, for at samle tankerne. Og sådan, så der er situationer, hvor jeg har en hel masse i hovedet, jeg skal tænke på, så er det et rigtig godt redskab at sætte sig og meditere lidt en gang imellem. Jeg har helt klart været derude, hvor jeg tænkte, hold da op, mand. Altså, det er virkelig været træt, og jeg ikke rigtig har følt, jeg har kunne overskue situationen helt. Men altså, så gælder det jo, altså, det der, jeg synes er noget af det vigtigste, både inden for det at have en virksomhed, men også inden for så mange andre ting, det er, at man er vedholdende. Altså, at man bliver ved med at kæmpe, fordi at det er på den måde, at man bliver bedre og lærer tingene på. For jeg tror også, det er en af grunden til, altså talent, det er godt at have, men der skal mere end talent til at blive god til noget, og til at kunne gennemføre ting. Det kræver hårdt arbejde, først og fremmest. Det er 100% det vigtigste. Det er, at man kan arbejde, og arbejde hårdt, når det bliver nødvendigt. Så det er, og hvis det er, at man skal kunne arbejde hårdt, og ligesom blive vedholdende, og forblive det, så er det også vigtigt, at man sidder og laver det, man godt kan lide. For altså, hvis ikke man kan lide det, man laver, så bliver det virkelig svært. Hvis det kun er pengene, det handler om i hvert fald, ikke?